Om 5 minutter, der skal jeg altså være hjemme hos Martin. Og der er 1,6 km, så det når jeg nok ikke helt, men lad os komme afsted. Jeg har taget de hurtige sko på i dag, og det er fordi vi skal løbe intervaller. Men I får lige at vide, hvilke intervaller, når vi kommer hjem til Martin. Vi skal løbe rigtig stærkt i dag, og vi skal løbe rigtig meget. Det er det, vi skal. Vi har 9 km, og smid lige et billede hen over Martins ansigt. Det skal du ikke tage personligt, men det er altså det, vi skal løbe i dag. Martin er lige i gang med at pakke noget carbo race, og så er vi ellers bare dem, der er smuttet afsted. Ja. Jeg troede, der var 1,6 år. Der var 1,9. Ja, så der var det. Der var længere end jeg troede. Så kom vi over til FIF. Der er nogen inde og spille nette og sprinttræning. Så er vi jo publikum. Nu skal vi til at præstere. Ja, det er det. Fokus på de her intervaller, det er jo egentlig VO2 max. Altså helt op og ringe. Men den første kilometer, 800 meter, det er lige for at sætte kroppen en lille smule i gang, og så gør at man har en lille smule belastning i kroppen, så når man endelig skal ud og give fart, så er det altså lidt nemmere at få pulsen helt op i top. Så Martin har faktisk fået lov til at prøve lidt træning, så der er rimelig mange intervaller, vi skal igennem. Igen, det er også 9 km, så det bliver en hård tur. Ja, vi har 2 minutter tilbage. Så går det løs. 1 km, halvmaraton tempo, det burde sgu være overkommeligt. Hvis vi ikke kan det, så er vi lige skal gå hjem. Ja, det er det. 1 minut. Hvis det er mit halvmaraton tempo, det jeg lige har løbet i nu, så sætter jeg en Danmarks rekord. 3.01. Jeg kiggede ikke på uret. Det føles bare okay, men det er selvfølgelig også første lap, så jeg burde måske kigge og holde lidt igen, men jeg var flyvende. Her kommer Martin. Så godt ud. Bare lige 100 meter. Yep. Jeg tror, det blev 3.06 på 800 meter. Det er så dem, vi er i gang med nu. Godt mærke, at jeg har fået dårlig søvn i nat. Stærk, Martin. Det var de sidste 800 meter. 2.55. Det skulle også være, at vi var til maksintervaller. Vi kan lige så godt starte tidligt. Og der går alle fiferne. God tur! Og vi hopper hastigt videre til 4x600 meter. Og det var altså den første i 52, tror jeg. Det endte med. Her kommer Martin. Han løber af bane 3 der. 2.58. Det går lidt den gale vej nu. Jeg har et eller andet med maven. Det er bare lidt ubehageligt. Så jeg vil gerne helt igennem. Men tager vi lige den næste omgang, så ser vi, hvad der sker. Jeg har aldrig været fan af hverken 800 meter eller 600 meters intervaller. Med 800 meter, når du rammer halvvejs, så er det sådan lidt, okay, nu er det rimelig hårdt. Nu gider jeg ikke mere. Det samme med 600 meter, omkring 300 meter. Nu er det rigtig hårdt. Du mangler stadig det dobbelte. Det der med, at man mangler det dobbelte, det er ret hårdt op i hovedet. Over 400 meter. Luk øjnene og blink, så er jeg næsten overstået. Her kommer Martin. På hans tredje omgang. Det var de sidste 600 meter i 2.52. Og maven, den brokker sig stadig. Men lad os se. Nu kommer vi ned på 400 meter. 6 styks, så må ikke, at de er lidt mere overkommelige. Ellers må jeg bare sætte hastigheden lidt ned. Der var så meget til de sidste 30 meter. Første 400 meter. 2.42. Der er sgu ikke rigtig noget at skyde med. Jeg er helt færdig nu. Jeg mangler stadig 5. Og så 8 gange 200 meter. Det skal man altså ikke tænke på nu. Hvad siger vi til det? Det niver. Ja, det niver, ikke? Det niver. Og tredje omgang. Man ved, når der kommer sådan en lille efter man er færdig, så begynder den at trække tænder ud. Tredje omgang. 2.45. Jeg har ikke mere, så det må blive der omkring de forhåbentlig de sidste lækker. Men det er nu også helt fint. Nu skal vi bare igennem. 3 to go. Og det var nummer 4. Og det var nummer 5. Og nu ferie. Det er derfor intervaller. De er ikke sjove. De skal bare overstås. Det var de sidste 600 meter, vi havde. Nej, 400 meter, undskyld. De føles som 600 meter. Nu skal vi ud på 200 meter.
8 styks. Det er heldigvis kun 200 meter. Det var den hårdeste omgang, vi har haft. Der var stik mod vind, fra vi startede til vi sluttede, så er det altså bare endnu hårdere. Hvad omgang var det? Var det nummer 3? Det var nummer 3. 5 minutter. 5 mere. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Martin, hvorfor løber du ikke så hurtigt der? Det skal vi lige følge med. Nu mangler vi kun en jo. Vi mangler kun en. Og hvad er det, vi gør på den sidste? All out. Sådan. Vi går all out. Hvad fanden var det her? Det var fordi, jeg skulle til at gøre sådan en til at starte. Ej, vi giver en high five. Det var... Vi kan se fail. Ja, det var lidt en fail. Nå, vi har 13 sekunder. 13 sekunder, så går vi. Så har vi noget sprinttræning herinde. Det er 1, 2, 3 træk. Så er han bare væk. Skal vi se. Yep. Og så kommer pistolskud. Buff. Hvad var det? 20 meter? Og som sagt, så er det Martin, der har fået lov til at lægge træning. Jeg har selvfølgelig ikke hoppet med på den, hvis det ikke var en god træning, men... Nej, det var også en led træning. Den er godkendt. Tak. Så næste gang, så må du også godt lægge den, vil jeg sige. Nå, nu skal jeg bare hjem og have en proteinbar, og Martin skulle... Du skal have en proteinshake. Jeg skal have en proteinshake. Tak for træningen. Tak for træningen, Jonas. Kom godt hjem. I lige måde. Hej du. Det bliver også dejligt. I næste uge, der er det recovery uge, så der er få og korte intervaller. Og det glæder jeg mig bare lidt til, at der er lidt ro på. Så det er bare en masse rolige kilometer for kroppen restitueret lidt. Klar til ugen efter. Det er sådan lidt sjovt, ikke? Man kører bare sådan en cyklus, ikke? Så, men det glæder jeg mig lidt til. Det var ugens hårdeste træning. Og det er dejligt, den er in the books. Ja, det er fantastisk, når det er overstået, men når man er i det, så kan man godt mærke, at puha, det gider man sgu ikke helt. Så der er meget mentalt over intervaller også, specielt når man løber dem på bane. Altså det der med, at man ved, hvor langt man mangler, det er jeg rigtig dårlig til. Så det er godt en gang imellem for mig i hvert fald lige at komme over på banen og løbe lidt. Nu skal jeg op og lave mad. Jeg glemte jo helt at vise jer turen i tal. Det her, det er altså billedet, som... er hele turen i tal faktisk, men hvis vi skal prøve at bryde det en lille smule ned i omgangen, så kan I se de næste billeder her, det er per omgang. Og der var nogle gange, der kom jeg til at sige måske lige et par sekunder forkert den ene vej eller den anden vej, men det her, det er altså turens omgang i tal, og det er godt løbet, men jeg vil godt have ønsket, at jeg var en lille smule hurtigere på de lidt kortere distancer, men... det er også okay. Man kan sige, det er slet ikke det, jeg har trænet til. Så jeg er lige nu i halvmaratonform. Det tør jeg godt sige. Og det er også derfor, alt under 3000 meter, det er for mig, det bliver lidt hårdt at løbe, kan man sige. Det er slet ikke hastigheder, jeg er vant til at løbe til. Men uanset hvad, så var det en rigtig god træning at få in the books. Så tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen til lancering af Løbeakademiet. Det er lige skubbet en dag, men i morgen, der sker det altså, der trykker vi bip, åben. Så det bliver også spændende.